Velkommen til Dorme straffespark. Rasmus er på mål. Hold kæft. Var nogen, der så det mål? Stavn, du så det. Hvad synes du om det her mål? Jeg fik også tilhængerpris. Jeg kan sparke med kamera det hele. Ja, det kan jeg. Det kan jeg godt lide ved mig selv. Altså, umiddelbart, hvilken pris vil du mene, der var den vigtigste i år? Der var ingen pris, der var vigtig i år. Årets Hypokonte, det var den mest fortjent. Ej, jeg vil nok sige, Stavn, vil du ikke mene, den mest fortjente pris i år, den mest vigtige pris i år, det er årets tilskuerpris? Det har så altid været den mest ligegyldige. Det er den set med de største kritikers øjne. Det er ikke den, man husker om 10 år. Det er den set med de største kritikers øjne. Nu er der ingen, der husker årets tilhængerpris. Det tror jeg. Det tror jeg. Så husker man sådan en som årets spiller. Det tror jeg ikke. Årets spiller i år. Prøv at se, hvordan han ser ud i år. Prøv lige at se, hvordan årets spiller ser ud i år. Han ligner... Dem der scorer, de går til venstre, og dem der er brændt, de går til højre. Jeg tror måske, Chris McDonald, han er fotografmand i dag. Årets spiller, han er stor, tykke, fed, han er pissefuld, han spiser alt for lidt grøntsager. Han kan umuligt være årets bedste spiller. Ja, men hvor Chris McDonald, når vi behøver ham? Chris McDonald, han står og filmer. Han kan love